One of these mornings. One of these mornings. It won't be very long. They will look for me. Hvad? Hvad betyder? Ja. Hej. Goddag. Det er politiet. Er du Kasper Jørgensen? Ja. Godt. Vær venlig at følge med. Ja. Det er noget værd noget. Kasper Jørgensen. Nu skal du høre en sjov historie. Vi har snakket med Maria, en af de fire, du mødte, og hun kender faktisk godt dig. Og Maria er blevet voldtaget efter et groft overfald. Og vi ved, hvem der har gjort det. Så jeg vil egentlig bare gerne høre, om du ved, hvem der har gjort det. Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Det skulle være. Hvad der handler er, at vi jo godt ved, hvad der er sket og hvad der er foregået. Vi har informationer, vi har kilder nok til at kunne fælde din gode ven Mik for det, han har gjort. Så det eneste, du behøver, er bare at bekræfte, at Mik har voldtaget Maria. Du behøver ikke sige det. Du behøver ikke engang tænke det. Du skal bare skrive til mig. Det her papir. Godt, Kasper. Altså, jeg kan ikke skrive noget, for jeg har ikke set noget. Jeg ved ikke noget om det. Desværre. Kasper. Sidste gang, Kasper, så du Mik voldtage Maria. Ja, så Kasper. Hører du at tale med politiet? Er du ude på at ødelægge mit liv, eller hvad? Jeg synes bare, du skal melde dig. Er du ude på at ødelægge mit liv, eller hvad? Hvad er det, du får ud af det her? Hvad, Kasper? Hvad? Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, du skal prøve at melde dig, altså. Nej, jeg skal det ikke. Jeg er klar, hvad du vil gøre ved resten af mit liv. Hvis du ikke selv melder dig, så fortæller jeg politiet, hvad der er sket. Det gør du fandme ikke. Det var et uheld, okay? Jeg var stiv, og jeg troede sgu da, hun ville. Tænk på alt det, jeg gjorde for dig. Du var ingen skid, før du begyndte at gå sammen med os. Det var mig, der fik dig med ind i gruppen, ikke også? Og derfor skal jeg ikke sige noget til politiet om, hvorvidt du har ødelagt resten af den piges liv, eller hvad? Hva? Bare tænk dig rigtig godt om, hvad du fortæller til folk. Okay, Kasper? Det er Kasper. Jeg har nogle informationer omkring en voldtægt, jeg har været viden til.